Den her uld, det er fra en fårerace, som populært kaldes BFL, og det står for Blue Faced Leicester. Den uld, som jeg har bestilt færdig, kartet i sådan nogle lange tops, som man kalder det. Ja, der er hårene, eller ulden er lagt i retning, sådan at den er klar til at spinde. Alt ligger parallelt, alle hårene ligger parallelt, og det gør, at man kan spinde det vældig ensartet. Det som er, nu øver jeg mig på en anden teknik. I går, der spandt jeg jo en tynd tråd med det her, som er sådan en silke alpaka. Der spandt jeg sådan en vældig tynd tråd med det. Silke alpaka i de her farver. Og så tænkte jeg, at jeg skulle tage og spinde en... Og der brugte jeg den en teknik, som hedder backwards draft, altså det vil sige, at der trækker jeg ulden tilbage, sådan, mens jeg lader tvinden komme ind i ulden. Og der bliver det sådan mere tynd og lang og glat tråd. Men hvis jeg spinder det, man kalder, altså jeg kan ikke det norske eller danske udtryk, men det kalder worsted spinning på engelsk, så bruger man en anden teknik, og den skal jeg prøve at vise nu. Og der er det meningen, at jeg skal have en lidt mere ulden kvalitet på garnet. Samtidig med, at det skal være robust. Fordi at alle de her hår i ulden, de ligger jo parallelt. Så derfor vil det, der vil ikke blive så meget, som stikker ud til forskellige sider, når alt ligger parallelt. Og der er det også vigtigt, at man da trækker ulden ud parallelt. Så bliver det den her uldne, bløde kvalitet, og der tager jeg en vis mængde imellem fingrene, og jeg har også en vis hastighed på hjulet, sådan at jeg kører her i en jævn rytme, så det bliver ensartet og samme tykkelse. Og der er det vigtigt at se her, at jeg trækker fibrene ud parallelt. Jeg klemmer med tommelen her, for at tvinden ikke skal komme ind i ulden. Når jeg spandt i går på den anden tråd, så lod jeg tvinden komme lidt ind i ulden, sådan her. Nu skal jeg bare lige vise det for at vise. Der lod jeg den komme ind sådan, så den greb fat, og så trak jeg ligesom tilbage. Men det skal jeg ikke gøre nu. Nu skal jeg spinde på en anden, med en anden teknik for at få en lidt anden kvalitet. Nu skal jeg lige have det her. En lidt anden kvalitet på garnet. Og det er det her med worsted spinning teknik. Der tager jeg det ud sådan i sådan små, og der er det ikke long backwards draft, som jeg gjorde i går, men short forward draft. Det vil sige, der tager jeg et lille stykke ud af gangen. Nu skal jeg lige have noget. Sådan her. Det her er et lille stykke VM, vegetabilsk materiale, det skal væk. Og der trækker jeg det så ud, uden at tvinden kom ind, fordi der ligger hårene i ulden helt parallelt. Og der bliver der ikke nogen sådan små fnuller eller ujævnheder. Der bliver det helt jævnt, og det er jo faktisk med til at gøre garnet mere slidstærkt. Der kommer ikke så stor en overflade på det, selvom at det bliver uldent og luftigt. Så der gør jeg sådan her. Og for at det ikke skal være så stærk en tvind, der har jeg så valgt at sætte hastigheden ned på hjulet. I forhold til det her spand i går, hvor jeg ville have et mere fast tvind på garnet, så det bliver fastere. Samtidig med, at når man spinder tyndt garn, så skal der mere tvind for at holde garnet sammen, end hvis du spinder tykt garn. Alt det der, det kan man læse om i forskellige magasiner, som findes. Blandt andet har jeg læst en del i det, der hedder Spin Off. Der er der mange gode
beskrivelse, og så har jeg også nogle forskellige bøger, jeg har købt om emnet. Der kan man læse få lidt mere information om forskellige fibertyper og forskellige spændeteknikker. Man kan også købe lærevideo, hvor man kan få vist forskellige spændeteknikker, og det er egentlig meget lærerigt, for der ser man teknikken, og det er så nogle gange meget lettere end at høre på eller læse en masse ord til forklaring, men der faktisk ser det. Så men når, selvom jeg siger, at det er let at spinde jævnt, når man gør det her i den samme rytme, så er det jo sådan med håndspundet garn, at det skal jo ikke være jævnt, synes jeg ikke i hvert fald, fordi at en del af charmen ved håndspundet garn, det er jo netop, at det har den der lidt rustikke præg, at man kan se, at det ikke er maskinspundet, men at det er sådan lidt, det har lidt sådan personlighed eller karakter. Og når man da strikker det til et eller andet, altså jeg strikker ofte, man kan selvfølgelig hækle eller væve også, men så ser man de her små nuancer i garnet, og det giver sådan et specielt præg, som jeg synes er utrolig flot. Det bliver ligesom sådan en personlighed over det færdige produkt. Og når man spinder, så kan man jo, der er også nogle af det her garn jo, eller den her uld, den er jo ren 100% BFL-fiber. Men ofte så gør jeg jo også det, at jeg spinder forskellige type fibre sammen. Og nogle gange så vælger jeg jo også at putte forskellige kvaliteter sammen. For eksempel både noget blankt, som giver lidt glitter-effekt, sammen med noget uld, eller jeg kan bruge forskellige typer uld eller fibre, for eksempel alpaka og merino uld, det er en god blanding. Eller angora, kanin, sammen med en eller anden type uld. Nogle gange har jeg spundet med viskose i, nogle gange med bomuld. Ja, det er utroligt spændende med alle de muligheder, som findes. Og se de forskellige kvaliteter, man kan få ud af det. Og jeg tilstræber ikke på nogen måde et perfekt garn, fordi det, der kunne jeg lige så godt have købt det, hvis jeg ville have haft et perfekt, jævnt garn. Så det er absolut ikke mit mål. Men mit mål er alligevel, at det her garn skal kunne bruges til noget praktisk. Det skal ikke være sådan crazy yarn, som er bare effekt for effektens skyld. Det skal kunne bruges til noget fornuftigt. Det er i hvert fald det, som jeg helst vil spille til. Og så læg mærke til, at jeg bruger ingen kræfter overhovedet. Jeg klemmer ikke på ulden, jeg trækker ikke i ulden, jeg holder den ikke fast. Jeg bare hjælper den til at glide ud i takt med den rytme og hastighed på rokken, som jeg nogle gange har valgt. Og så i den mængde i forhold til det, som jeg tager ved med tommel og pegefinger, der kniber jeg ligesom det stykke, den fibermængde ud, som svarer til den tykkelse, jeg vil have på garnet. Hvis jeg har tyndt garn, så tager jeg selvfølgelig lidt fiber i gang. Hvis jeg vil have det lidt tykkere som nu, så tager jeg lidt mere fiber. Så det er egentlig sådan næsten sådan en meditativ stemning, synes jeg, at sidde sådan her. For jeg får ligesom den der rytme og ro. Og når de har mærket fiberen glide mellem fingrene, det er ligesom sådan, det virker på en eller anden måde så fornuftigt. Og så får man et vældig godt produkt ud af det. Så ikke brug kræfter, men kontrollere tvinden. Det gør jeg jo. Altså når jeg ikke vil have tvind ind i ulden, så holder jeg fat her, som jeg gør her, som man siger her.
Og så er det jo altid spændende at se det færdige resultater. Og så det med håndspundet garn, det er ikke sådan, at jeg spinder ikke vældig store mængder ens garn for eksempel at bruge, at have nok til en hel sweater for eksempel. Det gør jeg ikke. Fordi man kan sagtens vælge, at man bruger det håndspundne enten til et mindre projekt selvfølgelig, eller som en del af en trøje eller en sweater, hvor man så også sammen med det håndspundne garn bruger købegarn, kommercielt garn. Så på den måde så rækker det jo langt. Jeg kan bruge det som en del af en effekt. Ja. For eksempel, men jeg har jo strikket hele svitre også af det. Jeg synes, det er sjovt at eksperimentere. Og der vil jeg hellere prøve mange forskellige ting, end sidde og lave 2 kilo garn, som er ens, så vil jeg hellere lave sådan lidt mindre portioner.